Man kan sige, at sådan en nyophængning, som vi har lavet her af samlingen, den kræver alle medarbejderes medvirkning i meget lang tid og i et meget hæsblæsende tempo, kan man sige. Men fordi SMK's medarbejdere er passionsmedarbejdere, så er også noget af det væsentligste, en medarbejder på Statens Museum for Kunst kan arbejde med, det er jo samlingen. Og sådan en nyophængning, den involverer alle 5 søjler i museumsarbejdet, og det er jo selvfølgelig indsamlingen, det er registreringen, det er forskningen, det er formidlingen, og det er bevaringen. Mit bidrag til nyophængningen har været at modtage alle de forslag og idéer og spændende ting fra kurator og arkitekten, indretningsarkitekten, og så skulle løse det rent teknisk og praktisk. Og det har været både udfordrende og spændende, og også nogle gange lidt svært, men det lykkes, og det er det, som giver os et kig, og jeg synes, det har været rigtig sjovt og interessant at være med til. Så mit bidrag som inspektør er jo primært at pege på kunstnere, som det ville være relevant at erhverve værker af, men også kunstnere, der vil være relevant at lave udstillinger med. Og et godt eksempel er jo den udstilling, vi står i her. Det er den dansk-vietnamesiske kunstner Jan Voe, som jeg synes er fantastisk, og som ydermere har lavet et projekt, som i den grad bringer Skulpturgaden, det avancerede rum her, i spil på en anden måde. Min rolle her på museet, det er, at jeg er kunstformidler, og det betyder, at jeg er med i det team, der hænger værkerne op og beslutter, hvad for nogle historier vi skal fortælle med værkerne. Og derudover så udarbejder jeg den information, der er tilgængelig i relation til værkerne også. Så man kan sige, at det er sådan en ret praktisk del af mit arbejde. Derudover så arbejder jeg også mere forskningsmæssigt med, hvordan folk de oplever vores museum, hvad for en oplevelse de har, når de går rundt i salene. Og mange af de undersøgelser ligger selvfølgelig også til grund for, hvilke beslutninger vi tager, når vi skal udføre det praktiske arbejde. Jeg synes, noget af det, vi har gjort godt, eller i hvert fald har forsøgt at gøre rigtig godt, det er at samtænke udstillinger med erhvervelser og med hele den store ophængning af samlingen, som vi har lavet, sådan så de 3 elementer understøtter hinanden. Noget af det, vi har forsøgt med vores nyophængning og formidlingen af nyophængningen, det er for det første at lade værkerne fortælle historier, der er relevant for vores publikum i dag, aktualisere vores samling, og derudover så har vi forsøgt at introducere en række forskellige stemmer i museumsrummet. Traditionelt set så er det den kunsthistoriske stemme, som er ret dominerende, og den har også stadigvæk en stor plads selvfølgelig i et hus som vores, men vi har også inviteret andre til at komme ind og give os deres bud på, hvad kunsten betyder. Og det er alt fra unge mennesker til en psykoanalytiker for eksempel. På den måde der forsøger vi at gøre museet til et sted, der har plads til mange forskellige slags mennesker og mange forskellige slags oplevelser. Og ikke nødvendigvis et hus, hvor man skal have kunsthistorien på ryggraden, før man træder ind ad døren. Det, som vi på Statens Museum for Kunst vil arbejde videre med i det kommende år, det er jo dels den her nyophængning, vi har lavet, fordi det er ikke en statisk nyophængning, det er en dynamisk nyophængning, som kræver, at vi hele tiden justerer den og lægger nye temaer ind, arbejder med den på nye måder. Vi arbejder meget gerne nu sammen med store udenlandske museer. Og der er en lang række spændende særudstillinger de kommende 3-4 år har vi planlagt. Og så er det helt store projekt, som vi arbejder med i øjeblikket, det er jo Museumshaven, som bliver en ny åben have for det københavnske publikum, men også for alle danskere selvfølgelig, som bliver færdig forhåbentlig i foråret 2014, og som giver en helt anden åbenhed og velkommenhed til Statens Museum for Kunst, og som netop gerne skulle være signal på alt det, vi har inden for huset, og som også er kommet til udtryk i nyophængningen.